Velkommen til Det Gamle Danmark, afsnit 1. I dag skal vi ud og interviewe Stine Bødker og høre om hendes liv og oplevelser på Fattiggården. Vi mødtes her ved Skovshoved Kirke, hvor hendes mand blev begravet for under en uge siden. Hvordan har du det i dag, efter alt det, du har været igennem? Jeg har det forfærdeligt. Ord kan ikke beskrive, hvordan jeg har det indeni. Altså, mit hjerte er knust. Min hånd er kvæstet. Min mand er død, og jeg har ikke nogen venner eller familie. Hvordan førte inspektøren og de unge Kale dig til kassen? De brød ind i mit hus, og tog de mig med ræb og bar mig ud. Og børnene på gaden, de råbte, at de skulle lade mig være i fred, men de ville ikke lytte på dem. Hvad døde din mand af? Og hvad tænkte du på det tidspunkt? Han døde af pest. Der var simpelthen ikke noget at gøre. Og jeg var helt knust. Nu har jeg ikke nogen familie, jeg har ikke nogen penge, og jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre. Beskriv stemningen på Fattiggården. Den er meget dyster, og der er faktisk altid dårlig stemning. Og folk er meget utrygge og tør ikke rigtig sige noget. Specielt ikke når inspektøren er der, så er der altid helt stille med sig. Hvad vil du lave om på Fattiggården, hvis du var ejer af den? Jeg vil lave alt om. Jeg vil have bedre mad til dem, der boede der. Jeg vil vise mere respekt. Jeg vil være meget mere ansvarsfuld, og alt skulle bare laves om. Så med næste gang på mandag.